lige bukser under her. Vi kan da prøve. Nej, det er vist annexet. Altså sådan en ekstra ting. Der er nok låst, så skuret må det være nede for enden der. Nu skulle der være en stor have her. Ja, et eller andet sted dernede under. Ja, men alt det der, det er så stort set haven. Ja, det er det jeg siger, et eller andet sted dernede under. Skal vi ikke prøve at gå ind af hoveddøren i stedet for? Jo, det kan godt være. Jamen, jeg kan jo lige tage kameraet med, så jeg prøver. Vi skal bare filme lidt sådan. Det kan vi også vise. Du er ikke glad for at sætte dine bare ben ned under alle de der planter, hvor vi ikke kan se, hvad der er? Nej, ingen dag. Jeg vil også lige vise det til Christian. Det var sgu noget ikke. Det er et dokumentarprogram, det her. Jeg siger, der er ikke nogen forbi. Jeg synes lidt, det lugter af det, når vi træder indenfor, men jeg ser rundt. Det er godt. Er vinduet ikke godt smadret? Ja. Jo, det er det faktisk. Er der vinduet smadret? Ja. Ja. Det er mere en eller anden sten, der er blevet kasset. Ja. Det er bare en lille unge, der har fået det. Jeg troede, det var de gamle hekseshus. Det er det også. Der er i hvert fald kopper og glas, og det også. Der er også ting, jeg ikke rigtig skal kigge på. Groft salt fra 1990. Så har de vel været op siden. Det ligner bare sådan noget, der bare er blevet forladt i al hast. Så hun har flygtet fra det. Zombier. Rent stadig. Det er et billede fra 1976. 1976. Ja, det er sindssygt. Der er også åbent derovre. Ja, der skulle det også. Det var sgu godt. Så har der sgu da været nogen med. Ja. Det er sådan en Er der transistor. smadret? Ja, der er sgu nogen, der har brugt det. Yep. Men de har ikke taget noget som helst, ser det ud til. Jeg tror ikke, der er noget at tage. Nej. Ja, skal vi gå ovenpå? Ja, hvor går vi ovenpå? Ja. Jeg vil også lige se, det er den jo til lukker. Ligesom der er vand i. Der er ikke noget strøm på. Jeg skulle gerne være slukket. Jeg slukkede i hvert fald for det sidste år. Ja, det var også slukket. Det er ikke her. Bare i hvert fald brænder. Perfekt. Jeg kan da sove på stedet i hvert fald. Jeg tror, det er dem, der foldes ud. Jeg kan se noget andet også. Det er sådan lidt underligt, dem der har brugt det. Det er ikke rigtig sådan rodet det til. Er det en porter potty, det der? Det ser sådan ud. Gammel tøj. Ja. Hold da med, smag. Nå, jeg tror, at den her bare skal smides ud. Og jeg tror ikke, vi skal gå herud i hvert fald. Det var der, vi ikke skulle træde med. Ja, så tror jeg bare, vi falder igennem. Nej, den er ellers fristende. Ja, det er. Det skulle da være helt nice bare at tage nogle stole derude, hvis det Ja. kunne holde. Hvis det kunne holde. Men jeg tror sgu ikke, man skal prøve at gå derud. Nej, jeg tænker bare lige på åbent, og så filmer det ud fra. Der er også bare gennemsæt, og der er huller i og sådan noget. Hold da kæft.
fristende. Ja. Puh, Tommy, den er altså ikke god. Ja, men det er ikke beboet, synes jeg. Ja, det falder igen. Så er jeg der ikke op. Men jo, nu er jeg ret til dødsrum. Der stod ikke på zombier. Det gør det virkelig. Det kan være, det var zombier, der har fået efter noget. Det kan være. Ved du hvad, der er sygt creepy? Nå. Alle de der små lemme ud, hvor der er opbevaringsrum. Fordi det er skråtag. Det er lige sådan noget, man bare kan kravle rundt ned i. Zombierne er her stadig, Tom. Jeg er sikker. Så kan vi... Så det er sådan noget... Det er ligesom en gyserfilm, så vi kan finde hen. Hvad er sket? Det ved jeg ikke. Det er det der... Djævleudfrivelser for Ja. Jesus. Det er den der Prodigy, eller hvad fanden man siger. Ej, det er altså også nasty. Sådan nogle gamle sort-hvide billeder, hvor de bare ser lidt for clean ud. Ja. Det er så tøj, hvis vi skulle have lyst. Skal det ikke fryse? Der er i hvert fald slukket for vandet. Der er ikke noget vand? Nej. Jeg skulle næsten se, om der ikke er nogen søm og hammer eller et eller andet, så lige banke det der hul til. Så man kan lukke døren der. Ej, hvor er det sindssygt det her. Kæft, hvor mange fluer er her. Kan man se? 1976.